Videorapport omhandler reaktionshastighed mellem saltsyre og natriumthiosulfat af Jakob og August. Formålet med forsøget er at undersøge, hvordan reaktionshastigheden mellem natriumthiosulfat og saltsyre afhænger af forskellige forhold, såsom ændrede koncentrationer eller temperaturændringer. For at forstå forsøget må vi kende teorien bagved. Thiosulfationer danner ved tilsætning af syre frit svovl, som det ses er reaktionskilder, som ikke er afstand. Hydroner reagerer med thiosulfationer, som bliver til frit svovl, svovldioxid og vand. Når der er tilstrækkelig svovl i opløsning, bliver den uklar, og dette kan vi bruge til at måle tiden delta t, der går fra reaktionens start, indtil man ikke kan se gennem opløsningen længere. Reaktionshastigheden kan derefter beregnes som hastigheden lig med minuskoncentrationen af thiosulfationer divideret med delta t, hvor vi ser, at minuskoncentrationen af thiosulfationer, altså formindelsen af disse, er det hastigheden afhænger. Vi brugte både materialer og kemikalier til dette forsøg. Af materialer brugte vi bæreglas, måleglas, stopur, spatel, termometer, træfod, trådnet og bunsenbrænder. Af kemikalier brugte vi 0,4 molær natriumthiosulfat, 0,4 molær saltsyre, demineraliseret vand og is. Fremgangsmåde. Vi lavede i alt 7 forsøg, hvoraf de første 5 kun varierede i volumen af forskellige tilsatte kemikalier, mens der i forsøg 6 og 7 også blev ændret temperaturen, for at se om dette havde nogen indvirkning på reaktionshastigheden. Princippet bag alle forsøgene er det samme. Thiosulfat, saltsyre og eventuelt demineraliseret vand tilsættes i bæreglas, og der tages tid, indtil man ikke længere kan se bunden af bæreglasset. Til hvert af forsøgene har vi noteret sammenhørende værdier mellem delta t og temperaturen t. Fejlkilder og usikkerhed. Det er svært at stoppe stopuret på præcis samme tidspunkt i hvert forsøg, og derved er delta-stofmængden i svovl måske ikke blevet helt konstant i hvert forsøg. Og nu til diskussionen. Der er blevet stillet 6 spørgsmål, som vi vil svare på enkeltvis. Nummer 1. Afstem reaktionen mellem syre og thiosulfationer. Hvilken type reaktion er det? Her ses det, at reaktionen er en kondensationsreaktion, da 2 hydroner reagerer med 1 thiosulfation og danner 1 svovl, 1 svovldioxid og 1 vand. Nummer 2. Bestem koncentrationerne for hydronen og thiosulfationer samt 1 over delta-tid i forsøgene. Vi har beregnet koncentrationerne af thiosulfationer og hydroner i blandingen ved den aktuelle koncentration af A lige med startkoncentrationen af A gange volumet af A divideret med det totale volumen. Hvor det vi beregner er koncentrationen af stoffet A, altså enten hydroner eller thiosulfationer. Vi har desuden beregnet gennemsnittet af tiderne i de 2 forsøg oplistet i minus først. Nummer 3. Hvilken sammenhæng er der mellem koncentrationer af thiosulfationer og reaktionshastighed? Vores resultater gav en meget dårlig sammenhæng. Det vil sige en R-kvadrant på 0,2. Det vil sige ingen sammenhæng overhovedet. Så i stedet vil vi fortælle, hvordan det havde set ud i et ideelt forsøg. Her ville der have været lineær sammenhæng, og en fordobling af koncentrationer af thiosulfationer ville have fordoblet reaktionshastigheden. Nummer 4. Er der en sammenhæng mellem reaktionshastigheden og koncentrationen af hydroner? Igen er der ingen sammenhæng i vores forsøg. Der ville dog heller ikke have været en sammenhæng her, hvis vores resultater havde været bedre. Nummer 5. Fordobles reaktionshastigheden for hver 10 grads opvarmning i forsøget, som man plejer at sige, at den gør? Ja, det gør den. Vi har bestemt fordoblingsprocenten til at være 10,7 grader for vores forsøg. Det vil sige, at for hver 10,7 grader man forøger temperaturen, fordobles reaktionshastigheden. Nummer 6. Hvorfor kan vi bruge 1 over delta-tiden som et udtryk for reaktionshastigheden? Det kan vi, fordi stofmængden er lige med koncentrationen gange volumen. Derfor kan vi omskrive udtrykket, som vi kender det, for reaktionshastigheden, som er lige med minus koncentrationen af thiosulfationer divideret med delta-tiden. Det kan vi omskrive til volumet gange minus koncentrationen af thiosulfationer divideret med volumet gange delta-tiden, hvor det giver os, at som vi så før, stofmængden er lige med koncentration gange volumet minus delta stofmængden af thiosulfationer divideret med volumet gange delta-tiden, og som vi så giver minus delta stofmængden af svovl divideret med volumet gange delta-tiden. Og her bruger vi også, at der ifølge reaktionen for hvert thiosulfation bliver dannet et frit svovlatom, og derved er både delta-stofmængden af svovl og volumet konstant i alle forsøg, og derved kommer formlen til at hedde 1 over delta-tid. Konklusion. Ud fra vores resultater er der ikke meget, vi kan konkludere, andet end at reglen med, at reaktionshastigheden fordobles for et 10 grads forøgelse passer. Altså er reaktionshastigheden afhængig
af temperaturen i opløsningen. Hvis vores resultater havde passet bedre til teorien, ville vi kunne sige, at reaktionshastigheden i reaktionen mellem thiosulfat og en syre afhænger af både koncentrationen og temperaturen.